hedder Lene, og jeg har været ansat her på Blue Horse i 21 år. Mit job det er at tage imod sædbestillinger her om sommeren, især dem, der foregår her indlands, og ellers så har jeg også det overordnede ansvar for alle forsendelserne. Mellem 8 og 9, der er der sædbestillinger. Så kan man ringe, hvis man har en hobby til at stå derhjemme, som man synes, at en styrelæge eller inseminør skal have insemineret, og så kan man bestille sæden her hos mig. Og så sender jeg det med enten vores bil rundt, der kører rundt i hele landet, hvor man kan hente på vores afsætningssteder den samme dag, hvor det er tappet. Og ellers så kan man selvfølgelig også komme her og hente det. Så bliver det stillet ned i hoppestallen, og så kan man lige få en kop kaffe, nu man er her. Jamen altså, jeg har jo været her i 21 år, og jeg har hele tiden hørt til i avlsafdelingen. Jeg startede over i hoppestallen med bare at være helt almindelig elev derovre. Og fik så efterfølgende fast ansættelse og en inseminøruddannelse. Så jeg har jo været her rigtig, rigtig mange år, og det betyder også, at jeg har en rigtig god kontakt til vores kundeflade. Og de normalt får mig i telefonen, hvis ellers ikke der lige er kø på linjen. Men jeg kender rigtig mange af både vores gamle avler, men selvfølgelig også gerne møde nye. Nu står du sammen med Sankt Jufru. Han har været på ridebanen her i weekenden. Er det noget, I kan mærke på bestillingerne af sæd? Det kunne vi faktisk her til morgen, og det er lidt sjovt, fordi at normalt så kan der jo godt lige gå et stykke tid efter, at de har været på ridebanerne og gjort det så godt, som han har. Det er sådan lidt usædvanligt, at hopperne lige er i brunst til ham dagen efter, han kommer hjem fra stævne. Men vi har faktisk kunne mærke det her til morgen, at der har været efterspørgsel på ham, og også folk, der har ringet og spurgt, hvornår han skal gå stævne igen, for det skulle ikke gerne falde sammen med, at deres hoppe kommer i brunst. Så det er glædeligt, at han bliver brugt lidt, og selvfølgelig også, at han har gjort det så godt, som han har. Er det så dig, der rådgiver i, hvad for en hængst, de skal bruge til deres hopper? Altså, det kan det godt være. Den allerbedste til det er selvfølgelig Martin. Men hvis valget står imellem to forskellige hængste, så kan jeg sagtens være behjælpelig med, hvad for en, der kunne være den smarteste af de to, der bruger på hoppen. Hvem er det, kunderne de foretrækker her i 2019? Altså, herhjemme der er det Farrell, helt klart, i år. Og det er helt sikkert på grund af hans afkom. De begynder at vise sig rundt omkring nu, og gør det super godt, og de er meget ridelige, og de er meget omgængelige, samtidig med, at de ser godt ud. Han præger sin afkom virkelig meget, og det begynder folk at få øjnene op for nu. Så det er vi selvfølgelig super glade for, at man så også både vender tilbage og bruger Farrell igen, hvis man har lavet et godt afkom, men også, at der er nogle nye avlere, der tør at springe ud i at bruge ham. Så indtil videre, der er han i hvert fald topscorer.